til det der, hele den der sektion der, hvor jeg havde dukken på og hæve ting op for min barndom, ikke? Så ville jeg helt vildt gerne have haft det her. Jeg ville gerne have haft et billede, følg med, bare lad mig have mig nu. Et billede af en børnepenis, okay? Et fotografi af en børnepenis. Så ville jeg gerne gøre sådan her, det er mit første skridt. Og men prøv at, jeg kunne simpelthen ikke skaffe et billede af en børnediller, det kunne jeg ikke. Jeg har kraftedeme siddet på en netcafé, okay? Google under billeder sådan her. Børnediller! Og når jeg prøvede alt børnediller, børnepenis, dillerfrans, lille, mindreårige, helt hurtigt. Og man ved bare, at det er de der ord, der trigger, at politiet kommer ind. Vi har ham! Og så, men der kommer ikke noget op. Jeg ringede ind til en af mine bedste venner, der hedder Claus, og så sagde jeg, hej Claus. Hvordan tror du Valdemar vil have det med? Vi lige tog et lille billede af... Hvad? Han stiller, mand. Hallo? Nu fik jeg ikke lov. Så ringede jeg rundt til alle mine venner, som har børn. Mest dem, der har drenge. Og så spurgte jeg... Kan vi klare et billede af jeres børn stiller? Alle sagde nej. På nær en. Der var en, der sagde ja. Og så gik der 3 minutter. Så fik jeg sådan en sms fra ham. Har snakket med konen. Og det er jo nogle af mine bedste venner, så de får selvfølgelig gratis billetter, og der er også et par herinde i aften, som fik gratis billetter, og selv tak for det. Og tak fordi I var nære med jeres børns diller. Men til resten af jer, hold kæft, hvor er jeg glad for, at I kom. Tusind tak. I have det rigtig.